Kropsterapi for mig er jo et helt nyt begreb, fordi da jeg møder Robert for første gang, så oplever jeg jo, at hele min krop er med. Og det er så givende, fordi det øjeblik, jeg går ud af døren og bare har fået en time med en kropsterapi, så kan jeg mærke forskel. Jeg har aldrig prøvet før. Robert læser ens krop på et øjeblik og har et udgangspunkt i, hvad han mærker. Jeg får jo en gigantisk oplevelse af at få at vide, hvordan jeg sidder sammen, fordi jeg tror noget helt andet. Jeg tror, jeg har styr på mig selv. Jeg tror, jeg kan trække vejret. Jeg tror, jeg er afslappet, og det hele er hurra. Nej, nej. Du er spændt der, og du holder vejret der, og din skulder er lidt skæv der. Og i det øjeblik, at Robert har fat i min nakke, som jeg selvfølgelig lader, som om jeg kan slappe af i. Hvem kan ikke det? Det kan vi sandelig da ikke. Og så blive strukket og lige knækket lidt. Der kom bare hul igennem. Og jeg er hverken troende eller religiøs, og har ikke behov for store oplevelser, men det er en fysisk vild oplevelse, for mig i hvert fald. At gå fra en krop, jeg troede, jeg havde styr på eller vidste noget om, til at blive bevidst om, hvordan jeg sidder sammen. Og derudfra få øvelser og blive behandlet. Robert er et meget ærligt menneske. Når han har mig i hænderne, så fortæller han, hvad han mærker. Og fortæller mig, at jeg faktisk har en meget kontrolleret krop, som spænder op. Træk vejret, siger han. Helt ned. Og bare det, og i Roberts hænder, at mærke, at jeg går fra at være det her lidt spændte, og det hele sidder lidt herop til at og mærke og få Roberts hånd herned på maven, så jeg vitterlig kan mærke, hvad det vil sige at trække vejret igennem. Sådan en lille ting, man synes ikke er noget særligt, er fuldstændig afgørende for at kunne mærke sig selv. Jeg ved, at Robert nu åbner en skole og skal til at lære fra sig her. Til mennesker, der er interesseret i hele kroppen, hvilket er fuldstændig unikt at kunne. Den læring, han må give dem, det er guld værd. Så det, jeg har oplevet, er, at det ikke bare er et lille symptom et sted i min krop, der bliver behandlet. Det er faktisk hele min krop. Og det vil jeg til enhver tid anbefale andre også. Fordi det er jo sådan, at vi tit kommer med et symptom. Og tror, det kan symptombehandles. Det er det, jeg har lært hele mit liv, når jeg går til lægen. Men det er noget helt andet, det her.